Pernille og Steffen, nu vil jeg først spørge dig, Pernille. Du kom jo i farezonen, og det var aldrig rart, men kan du sætte nogle ord på, hvordan det føltes? Frygteligt. Altså, det er bare sådan, nej, slutter eventyret nu, og har jeg ikke fået vist, hvad jeg har indeni, og, eller har jeg fået vist, hvad jeg havde indeni, og bryder folk sig bare ikke om det. Altså, man lægger så meget arbejde i det, og det er svært at sige, hvad det så er, der går galt. Og mest af alt, så var det bare den der, hvor jeg tænkte, nej, jeg kan ikke undvære nu Steffen og Lucy. Altså, det må ikke slutte nu, og hele crewet, altså, det var næsten det værste. Og den sang, jeg skal synge i næste uge, har jeg bare glædet mig til. Det har hele tiden været sådan, okay, forbi første live shows, og så show 2, og så hvis ikke, altså det fungerer, ved du hvad, så råber jeg, ej, nu skal jeg beskrive, hvad jeg siger. Men nu er du videre, og det er rigtig dejligt, og jeg ved, fordi jeg har talt med Steffen tidligere, så jeg ved, at I to, I laver også noget musik sammen, og bruger også noget tid sammen på at øve. Kan I prøve at fortælle lidt om det? Jamen, vi skal i øvelokalet lige om lidt, faktisk. Ned og både drikke nogle øl sammen med de her musikervenner, som vi spiller og jammer med. Og det er rigtig dejligt, altså. Det er vores måde at ligesom holde fest på. Men så kommer vi faktisk til at øve de numre, vi skal lave til næste gang. Yeah. Og det er en rigtig fed måde at træne det på med de her musikere, som også var her i dag, faktisk. Så det glæder vi os til, at komme ned og fyre den af. Vi er meget glade for at pege videre, og det her, de musikere altså også. Yeah. Nu er der en aldersforskel på jer. Man kan ikke godt blive enige om musiksmagen. Altså, det er ikke sådan, at du ikke bryder dig om det, Steffen bryder sig om, og omvendt. Det har aldrig været et problem, men jeg tror, at mig og Steffen er meget ens i virkeligheden, når det kommer til musik. Selvom vores tilgang kan være forskellig til det, så handler det om sjæl. Altså, og det handler om det, man har indeni, og det handler om følelser. Mm. Og vi tuder sgu gang på gang over, når hinanden går og laver et eller andet. Ikke? Altså, det synes jeg er det fedeste, når Steffen står og... Jeg tudbrølede også i dag, da jeg så dig på skærmen. Altså, jamen... Jeg tuder også til dine ting. Altså, og det kan være, fordi vi kender hinanden, og jeg håber virkelig, at folk lærer både P og mig at kende, og kommer ind under huden på os. Fordi så tror jeg, man vil få noget gods ud, og virkelig forstå, hvem vi er. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.